Okay. Altså, hvis du bare trykker quick start, så kan du sætte vælte ud af. Okay. Ellers siger du bare til. Ja, tak skal du have. Hej. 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 Ja, du må undskylde ventetiden. Jeg skulle bare lige hjælpe dig. Nå, det er bare i orden. Er du ikke ny her? Jeg er rimelig ny. Jeg hedder Thomas Wallin. Hej. Jens Erik von Bæk. Velkommen til. Tak. Har fedt. Rigtig godt med noget wellness. Ja, ja, jeg ved det godt. Det... Jeg er faktisk heller ikke særlig stolt af den navn. Det er ikke rigtigt, hvad jeg tænkte på. Jamen, det er det. Jeg synes faktisk, det er værre, når firmaer de bruger ord som tech og flex. Jeg smager Crea, Dan. Crea, Flex. Dan, Tech, Tronic, AS. I Bjerringbro. Jeg er faktisk fra Bjerringbro. Goddag. Nej. Nej, hvor er du fra? Ja, det er egentlig en længere historie. Det kunne være, at vi kunne tage den over en øl en aften. Ja, jeg drikker ikke øl. Okay. Hej. Men jeg drikker kaffe en gang imellem. Cool. Jamen, skal vi så ikke bare sige, at jeg ringer til dig, og så kan vi lave en eller anden aftale? Ja? Du ved, hvor du bor. Ja, her. Jeg ved, du bor her. Ikke? Ja. Jamen, det er cool. Okay. Vi ses. Hej. Hej.